rigtig gerne velkommen tilbage til min kanal, og velkommen til video, som i dag bliver en pakke med mig. Jeg skal til Amsterdam med min klasse på studietur, og jeg glæder mig mega meget. Og så håber jeg egentlig bare, at vi får en mega fed tur. Så jeg har lavet en pakke med mig, hvor jeg egentlig bare synes, at I skal se, hvad jeg har pakket. Det er en 2-dages tur, skal jeg lige sige. Så det er ikke det voldsomme, jeg har pakket. Men lad os egentlig se at komme i gang. Det første, jeg starter med, er at finde alt det, jeg skal med, og så lægger jeg det ud i min seng, så jeg har et overblik over det hele. Ja, ja, du er god. Efter Therese og mig har lavet lidt sjov, så begynder jeg egentlig bare at tjekke igennem, at jeg har pakket det hele, og at jeg ikke mangler noget. Det jeg egentlig har pakket er et par shorts, et par lange bukser, et nattøj, nogle sommertrøjer, fordi at vejret kommer til at svinge lidt dernede, en hoodie, noget undertøj, en tynd jakke, nogle piller, tyggegummi, slik, alle sådan ting, man har brug for, og her der får I lige sådan et close-up af alt det, jeg vil pakke. Der er selvfølgelig lidt andet, som jeg ikke har pakket nu, som tandbørste og sådan noget ting. Men de ting skal jeg nok få pakket. Så når jeg finder alle dine ting frem, så er det næste egentlig bare at pakke ned. Da det jo som sagt kun er en 2-dages tur, så pakker jeg ned den her lille hummeltaske eller store hummeltaske, hvor der egentlig er plads til det hele. Derefter tager jeg de her gennemsigtige Ziploc bags og fylder lige denne her, der fylder jeg en mascara og sådan en brow drama i. Og sådan nogle elastikker og babyplastre og sådan nogle ting, der kan blive nødvendige. Det næste jeg gør, det er, at jeg tager sådan en day-taske ting med to rum i, hvor jeg putter powerbank og alle de andre nødvendige ting, som piller, smertestilling, plastre, ledninger og alt sådan noget. Rigtig godt tip, jeg gør, når jeg er ude at rejse, de få gange, jeg har været det, der har jeg taget den parfume, jeg godt tog med. Det her, det er en Lacoste. Og så har jeg egentlig fyldt op i sådan en container, så man kan fylde op med den parfume, man godt kan tænke sig. Så du ikke behøver at have den store med, og der er mulighed for, at den kan gå i stykker, fordi at den lille container er plastik. Derefter fylder jeg egentlig bare min håndtaske. Den fylder jeg med sådan penge og de der ting, og så fylder jeg denne her store dagtaske med sådan de ting, jeg skal have med i bussen. Sådan som et tæppe og nakkestøtte og alle sådan nogle ting. Yes, det var simpelthen alt det, jeg har pakket til Amsterdam. Jeg håber mega meget, at I nåede den her video. Giv videoen et like eller skriv en kommentar. Og så håber jeg ikke mindst, at vi ses igen i min næste video.